Hildegard, Rosa, Anastasia og Benno er blevet præsenteret for Vikingeprojektets samarbejde med Anders And-bladet. Hvad sker der lige for Anders And? De er blevet bedt om at komme med deres vurdering. Hvad starter du med os piger? Den her. Men først skal de læse i bladet. Her er der opgaver. Og løse nogle af de opgaver, der også er en del af Anders And-bladet. Den, der skal derop, og den, der skal derop. En specifik opgave udfordrer hele gruppen. Det er prik til prik. Man skal gerne kunne se, hvad der står. Fordi jeg ved ikke, om det er et bogstav eller sådan noget. Opgaven er en helt klassisk opgave, der går ud på at føre stregen fra prik til prik i tallenes rækkefølge. Men ingen af børnene kan læse det ord, der er løsningen på opgaven. Altså, jeg aner ikke, hvad det der er, og måske kunne det være lidt mere forståeligt. Der er masser af vikingehistorier og sjov læring i tegneserien. Det tiltaler børnene. Man får noget sjovt, man læser noget sjovt, men man får sådan noget nyt at vide. De fortæller det på en sjov måde. Jeg lærer stadig noget i det. Det er det, jeg godt kan lide. Vi præsenterer børnene for endnu et element i Vikingeprojektet. Bøger udgivet i serien Vild med Viden, der også omhandler vikingetiden. De ser mere realistiske ud. Og så i starten troede jeg, det var et eller andet religions noget. Bøgerne er også målrettet børn, men fortalt af forskere. Det er et slags eventyr, men det er bare virkeligt. Børnene er ikke i tvivl om, hvor de får mest viden. Den her. Ja. Alligevel er de 4 børn enige om, at det er en god idé, at der både er lavet vikingehistorier i Anders And og i Vild med Viden. Altså, nogle gange er det okay, at det er lidt sjovt, men nogle gange kan det også godt være rart at lære noget, fordi så er alting kun for sjov. De mener selv, at de har fået ny viden, både ved at læse tegneserier og bøger, og mens de har løst opgaver. Så det er både sjovt og, lærerigt eller sådan noget.